Jeg har skabt en online workshop, som hedder Sådan får du stabilt blodsukker. Og det er en online workshop, hvor at du får undervisning ved hjælp af lydfiler og videoer, og så en masse spændende opgaver, som gør, at den her undervisning sidder fast, og du virkelig kommer til at bruge den. Og online workshoppen består af de 4 moduler, som jeg også mener skal indgå i enhver livsstilsændring, for at den kan blive varig. Og for det første er det intentionen. Det er vigtigt at have sat sig en intention om, at du vil ændre noget, fordi jeg kan ikke gå ind og ændre det for dig. Du skal ligesom selv have taget den beslutning og nået dertil, hvor du siger, nu gider jeg ikke det her mere. Nu vil jeg virkelig prøve at gøre noget godt for mig selv og ændre nogle ting i min hverdag. Så intentionen er 1. Så handler det om, at du skal have noget viden, noget information omkring, hvad der egentlig sker i din krop. Hvad sker der i kroppen? Hvor sidder bugspytkirtlen? Hvad sker der, når jeg spiser et stykke franskbrød, kontra når jeg spiser nogle grove grønne grøntsager med noget sunde fedtstoffer til? Så kommer vi til regulering, som er den 3. ting. Og det er kosten, motion, bevægelse, kosttilskud, søvn, ro, meditation, alle de her ting, du selv kan regulere på i hverdagen. Og selvfølgelig din måde at tænke på også, fordi det har utrolig meget med blodsukkeret at gøre, også selvom man ikke tror det. Men under regulering, der kommer så også det her, hvor at vi går ind og nedbringer de belastende faktorer. Det handler ikke om, at så må du ikke, og så må du ikke, og det må du heller ikke, og du må ikke spise det, og så skal du gå i seng kl. 10. Det handler om, at du med små skridt på din egen måde, med dit eget udgangspunkt, når derhen til, hvor at du har det godt. Og det gør vi ved at tilføje ting i stedet for. Bare sådan noget som, at du hver dag drikker 2,5 liter vand. Det kan være svært for nogen, men med små skridt får det ind, sådan så det bliver gode vaner, gode rutiner i din hverdag. Og så når vi til 4. modul, som er her, hvor at du får en masse motivation og en masse værktøjer, så du virkelig får det ind som rutiner hver dag og finder ud af, hvordan det hele skal gribes an. Og allerede her kan du se en forskel fra uge 1. Og der kommer også nogle eksterne speaker eller undervisere på her i modul 4, som er eksperter inden for motivation og rutiner og